De ældste tider. I meget gamle dage lå der en mægtig isblok over det sted, hvor Danmark nu ligger. Denne isblok var så stor, at den også dækkede Norge og Sverige, ja store dele af Nordtyskland. Efterhånden smeltede isblokken, og landet dukkede op af havet, et øde land fyldt med sumpe og oversået med små og store kampesten. Efterhånden trak forskellige dyr herop sydfra. Blandt dem var renen og elstyret, som fandt føde i den første fattige plantevækst, og efter dem fulgte mennesker. Det var et usselt liv, disse mennesker måtte føre. Deres redskaber var lavet af træ, sten og dyreknogler, men hvor ringe redskaberne end var, kunne man dog jage dyrene med dem og fiske i søerne og vandløbene. Årtusinder gik, og landet kom mere og mere til at ligne det Danmark, vi nu kender. De øde strækninger blev bevokset med fyrreskove, og da klimaet blev mildere, kom egen til at afløse fyrene. Mennesken strejfede ikke længere om, som i den første tid. De slog sig ned i små bopladser langs kysterne, og der kan vi den dag i dag finde deres affaldsdynger, køkkenmødinger, med østerskaller, dyreknogler og flinteflækker af de redskaber, de huggede til af flinteknoglene. Af fundene i køkkenmødingerne kan vi se, at disse mennesker levede af jagt og fiskeri, og at deres eneste husdyr var hunden. Atter gik der århundreder, og menneskene fik lært at dyrke jorden. Med skarpe stenøkser fældede de træerne, eller de afbrændte et stykke skov, og i den ryddede skov såede de kornet. De blev kvægavlere og agerdyrkere, men glemte hverken jagten eller fiskeriet. Men nu da de kunne rydde skovene, flyttede de længere ind i landet, og der hvor de slog sig ned, byggede de deres gravkammer, de mindre stendyser og de større jættestuer til deres døde. De redskaber, de brugte, var stadig af træ, dyreknogler eller sten. Men af de mange fund, man gør rundt om i landet, kan vi se, at folket var blevet dygtigere og dygtigere til at lave bedre redskaber og forme krukker og skåle af ler, som brændtes hårde i ilden. Godt 1000 år før Kristi fødsel lærte folket det første metal at kende, bronzen, af hvilket det støbte smukke dolke, svær, økser og mange andre våben og smykker, som blev dekoreret med skønne mønstre. De berømteste fund fra denne tid er lurerne, de store horn, der dengang altid brugtes to og to sammen. Et metal til kendte de også nu, guldet, som de brugte til smykker og til at betale med som en slags penge. Men bronzen er et skrøbeligt metal, så til det daglige arbejde anvendte menneskene stadig stenredskaber. Rigtige metalredskaber fik vi først herhjemme, da vi lærte jernet at kende nogle år før Kristi fødsel. Metallerne kom fra sydens lande, så vi kan regne ud, at danskerne handlede med folk, der kom hertil langvejs fra for at bytte deres metaller mod rav og pelsværk. Danskerne var dog et bondefolk med høvdinger, storbønder og jævnebønder og allernederst trælle. Men jo mere de fik at vide de fremmede handelsmænd og hørte om de store og rige lande i syden, desto mere fik de lyst til at sig selv at drage ud. Dygtige skibsbyggere var de, og med deres skibe drog mange ud for at handle og som vikinger for at røve. Hjemme sad de, når vikingetugterne var forbi, og fortalte om deres bedrifter og kampe, om deres konger og helte, og om nogen af disse gamle fortællinger eller sagn skal vi nu høre. Danske kongesagn. Kong Skjold. Danmark var i nød. Der var ingen konge. Men da det var kongen, der skulle sørge for, at der var lov og ret i landet, kunne onde mennesker nu gøre, som de fandt for godt. De kunne røve og plyndre, brænde bondens gård af og slå fredelige folk ihjel. Der skete der noget vidunderligt. En dag kom et skib sejlende. Det var stort og prægtigt som et kongeskib. Folk løb til kysten for at se det. De stod og kiggede efter, hvem det kunne være. Skibet kom nærmere mod kysten, men det var underligt, at der ikke var et menneske at se ombord.
De kom helt ind til land. Folkene gik ud på skibet, og nu fandt de kun et eneste levende væsen, en lille dreng, der lå og sov trygt med hovedet på en næ, og rundt om drengen lå rige gaver. Der tænkte de alle, at dette var et under. De mente, at drengen måtte være sendt af den gode gud Odin for at hjælpe dem i deres store nød. Han var nok Odins egen søn. De løftede ham op, gårdede ham med navnet Skjold til konge, og deres sorg var omme. Skjold voksede op, blev stor og stærk og en udmærket konge fra Danmark. Han herskede i mange år og blev en ældgammel mand. Danmark blev et mægtigt land i hans tid, men da han til sidst følte døden nærme sig, kaldte han sine mænd sammen og sagde dem sin sidste vilje. Når han var død, skulle de tage hans lig og bringe det ud på det skib, han var kommet sejlende med som lille. De adlød hans ord. Hans lig blev lagt på det gamle skib, og de offrede gaver til det som tak. Så hejsede de ankret op og satte sejlene og forlod skibet. Men da fyldte vinden sejlene. Skibet gled stille afsted den vej, hvorfra det var kommet. Og folkene, som stod tilbage og så efter det, tænkte ved sig selv, nu drager vor gode gamle konge hjem til guderne, som engang sendte ham. Sagnet fortæller, at de senere konger nedstammer fra Skjold. Roer og Helge. Der var to konger i Danmark, Halfdan og Frode. Frode var ond. Han ville styre ene i landet, og så slog han sin bror Halfdan ihjel. Men Halfdan havde to små sønner, Roer og Helge, og Frode var bange for, at Halfdans venner skulle hjælpe de to drenge til at blive konger i landet. Derfor ville han også dræbe dem. Frode lod da sine mænd søge efter drengene alle vegne i Danmark, men intet sted kunne de finde dem. Tiroer og Helge sad godt gemt på en lille skovklædt ø ved Skånes kyst. Der boede de hos den gamle kæmpe Vifil, der vogtede dem godt. Han havde en jordhule, og i den skulle drengene gemme sig, hver gang der var fare på færde. Men ved trolddomskunster fik Frode at vide, at drengene var der, og sendte sine mænd over for at hente dem. De fandt ikke drengene, og på ny måtte de afsted for at lede endnu bedre. Men de kom aldrig hjem med tomme hænder. Nu ville Frode selv afsted, og en dag, da Vifil gik ved stranden, kom kongens skib, og mændene kastede sig over Vifil og bandt ham. Hej, hop og hø, red mit kvæg, råbte Vifil. Hvad er det, du råber, spurgte kongen. Jeg kalder på mine hunde, sagde Vifil, for ulvene er efter kvæget. Men hop og hø var et råb, hvormed han advarede drengene. De vidste, at nu skulle de gemme sig i jordhulen, og så kunne Frode og hans mænd lede op og nede, ude og inde, men de fandt ingen, og Frode var vred, da han red bort. Nu tog Vifil ikke beholde drengene længere. Han bød dem drage til deres søster Signe, der var gift med Sævil Jarl på Sjælland. Dengang var Roer og Helge 12 og 10 år. Helge var den yngste, men den største. De var smukke, stærke drenge, men nu blev de klædt i usle, snavsede pjalter med store hætter, der næsten skjulte deres ansigter. Ingen, ikke engang Signe, måtte vide, hvem det var, for at Frode ikke skulle få nys om det. Et par år efter blev Sævil og Signe bedt til julekilde hos Frode. Drengene bad om at komme med, men de fik ikke lov. Da Sævil og Signe var rejst, red Roer og Helge alligevel efter dem. De kom i susende fart, og da de var tæt ved Signe, blæste hætten af Helge. Signe så hans store lyse hår, og hun kendte sin bror. Hun græd, og hendes mand fik drengene til at vende om. Senere red de til kongsgården og kom der midt under gæstebudet. Signe blev angst, da hun så dem, og snart efter kom de også i stor fare. Frode spurgte nemlig en spakvinde om, hvor Halfdans sønner var, og hun var lige ved at røbe det, men Signe kastede en kostbar guldring i hendes skød, og så tog hun. Kongen havde dog mærket, at spakvinden vidste noget.
og han tvang hende til at sige sandheden. Frode sagde, at næste dag skulle han og hans mænd opsøge roer og helge og slå dem ihjel, men denne aften ville de more sig. Drengene havde imidlertid haft held til at slippe ud af borgen, og da de ude i den mørke, og de sad ude i den mørke skov om natten. Der kom en af deres venner til dem og rådede dem til at stikke skoven i brand. Det gjorde de, og snart efter vågnede Frode og hans mænd og så, at det flammede rundt om borgen. De sprang op og greb til våben, men de to drenges venner samlede sig om roer og helge, og det blev deres skar, der sejrede. Frode faldt i sin egen brændende hal. Roer og helge blev nu konger i Danmark. De enedes godt. Helge, som havde et vildt sind, blev søkonge og for på havet. Roer, som var stille og fredelig, styrede hjemme. Han byggede sig en borg, som han kaldte Roerskilde. Roskilde. Rolf Krake. Rolf var Helges søn. Han var den mest navnkundige af alle de konger, der boede i den berømte kongsgård i Lejre. Mange kæmper drog til hans borg for at tjene ham, og blandt dem var der en ung svend, der hed Vigge. Da Vigge kom ind i hallen, gik han hen foran kongens højsæde og så længe på ham, og da Rolf spurgte, hvorfor han gjorde det, svarede han, da jeg var hjemme, hørte jeg, at kong Rolf var den største mand i Norden, og nu ser jeg en lille krake sidde i højsædet. Nu har du givet mig et navn, sagde Rolf, så skulle du også give mig en gave, men du har jo intet at give af, så jeg må vel give dig. Derpå tog han en med prægtig guldring af sin arm og rakte ham den. Vicky satte ringen på højre arm, men skjulte den venstre på ryggen. Kongen spurgte, hvorfor. Jo, den venstre skammede sig for den højre, sagde Vicky. Der gav Rolf Vicky en guldring til venstre arm, og Vicky strakte nu begge arme i vejret. Han priste Rolfs store gavmildhed og lovede, at hvis nogen slog kongen ihjel, da skulle han hævne ham. Rolf og Adils. Rolfs mor, Yrsa, var som enke blevet gift med kong Adils i Sverige. Adils var en meget rig mand. Rolf havde hjulpet ham i krigen, og Adils havde lovet ham en guldskat derfor, men nu ville han ikke ud med den. Rolf drog så til Uppsala med sine bedste kæmper, de 12 berserker, for at hente guldskatten hjem. Deroppe kom de ind i en hal, hvor der brændte et stort bål på gulvet. Det var skik dengang. Snart efter kom Adils mænd derind. De blev ved at kaste brænde på bålet, og til sidst blev heden så stærk, at ulden i de danske klæder begyndte at svides, og svenskerne sagde, vi vil se, om det er sandt, at Rolf og hans kæmper hverken skyr ild eller jern. Der kastede Rolf sit skjold midt i bålet og sprang over ilden, og hans kæmper gjorde som han. Rolf råbte, den flyr ej ilden, som over den springer, og berserkerne tog Adils trælle og kastede dem på ilden. Da Rolf løb ud af hallen, kom Yrsa og gav ham hele guldskatten. Rolf og hans mænd steg hurtigt til hest og red afsted, men Adils og hans mænd fulgte efter den lille skare. Svenskerne var nær ved at indhente de danske, men Rolf tog noget af guldet og kastede det på jorden, og mange af svenskerne stod af hestene for at samle det op. Adils blev meget vred, hans hær sinkede jo derved, og selv red han alt, hvad han kunne. Han var lige ved at nå de danske, der kastede Rolf Sveagris, en herlig ring, den bedste i hele skatten. Den kunne Adils ikke lade ligge. Han bøjede sig efter den, men der vendte Rolf sig om og gjorde nar af ham, fordi han var så begærlig. På den måde blev både Rolf og berserkerne reddet og slap hjem til Danmark. Rolfs død. Rolfs halvsøster Skuld var gift med Jarvard, jarlen i Skåne. Men hun ville være dronning, og derfor hissede hun sin mand op mod Rolf, for at han skulle dræbe ham. De bad Rolf, om de måtte vente 3 år med at betale ham skatten fra Skåne. Rolf sagde ja, og så brugte de alle pengene til at skaffe sig en hær og våben. Da de 3 år var gået, kom de sejlende med mange skibe. De sagde, at de havde skatten med, men skibene var fulde af krigsfolk. Rolf tog godt imod sine gæster og gjorde gilde for dem.
Efter gildet gik Jarvold og Skuld tilbage til deres skibe, og Rolf og hans mænd gik til sengs og sov trygt. En af berserkerne, Hjalte, havde været ude og kom hjem ved nattetid. Der så han en stor hær rykke fra fjorden op mod kongsgården. Han skyndte sig derop og begyndte at synge en sang, Bjarkemålet, for at vække Rolf og hans kæmper, især Bjarke, som var en stor kriger, men han kunne ikke få ham vækket. Rolf og hans mange kæmper kom ud, og snart var slaget i gang. Ved siden af Rolf kæmpede en stor bjørn. Den fældede mange fjender med sin vældige lap, men det kom stadig flere fjender op fra skibene. Nu gik Hjalte anden gang hen for at vække Bjarke, og da han stadig ikke vågnede, tændte Hjalte ild på huset. Da sprang Bjarke op og kom ud i slaget, men bjørnen forsvandt. Bjarkes ånd havde kæmpet i bjørnens skikkelse. Tabene var store. Rolf faldt. Hjalte og Bjarke slæbte sig såret hen til hans lig. Der døde de, den ene ved hans hoved, den anden ved hans fødder. Nu var Jarvard Danmarks konge, og han krævede, at alle skulle sværge, at de ville tjene ham tro. Da kom Vicky frem. Han havde sovet fra kampen, og den eneste af Rolfs kæmper, der var i live. Jarvard rakte sit svær frem og sagde, at Vicky skulle lægge hånden på klingen og sværge. Men Vicky svarede, at sådan havde kong Rolf aldrig gjort. Han vendte altid øjet mod sig selv og sværhæftet mod den, der skulle sværge. Da ville Jarvard gøre som Rolf, men Vicky greb sværhæftet og jo sværet gennem kongens bryst. Rolfs død var hævnet. Vermund og Uffe. Vermund var en navnkundig konge i Jylland. Han havde været stærk og mægtig i sin ungdom, men nu var han gammel og svag. Han havde i sin alderdom fået en søn, Uffe, og han glædede sig til, at denne lille dreng engang skulle blive så stor og dygtig, at han kunne bruge Vermunds gode svær skræb. Men da Uffe voksede til, blev han ikke som andre børn. Han blev nok meget stor og fik vældige kræfter, men han legede ikke og talte og lo aldrig. Nogle sagde, at han var stum, andre, at han ikke havde sin forstand, og Vermund sørgede. En dag tog han skræb og gik ud og gravede det ned. Når hans søn aldrig ville blive i stand til at svinge det, skulle ingen fremmed have det. Vermund blev stadig svagere, og til sidst blev han blind. Det rygtedes i andre lande, at de stod ilde til i Danmark. Saxerkongen sendte Vermund det bud, at sådan en blind og svag mand kunne ikke styre Danmark, og derfor ville Saxerkongen tage det. Hvis Vermund ikke ville afstå det, kunne han lade sin søn gå i tvikamp med Saxerkongens søn, den der sejrede skulle have begge rigerne. Hverken Vermund eller hans mænd vidste råd denne nød. Vermund sagde, at han ville kæmpe, men det var jo umuligt. Da hørte han en stemme, han ikke kendte, svarer Saxerkongens sendebud. Jeg vil tage kampen op, både med Saxerkongens søn og med hans bedste kæmpe. Vermund spurgte, hvem der talte, og han ville slet ikke tro det, da man sagde ham, at det var hans søn. Uffe, som de troede, var en tosset stakkel, havde svaret som en helt. Nu gjaldt det om at forberede alt til kampen. Uffe skulle klædes i brynje. Han skulle øves i at bruge svær. Men han var så stor og kraftig, at han sprængte hver brynje, han prøvede, og så stærk, at sværene splintredes, når han huggede med dem. Til sidst fandt man Vermunds brynje. Den kunne han have på, selvom den måtte stå åben i siden. Med stor møje fandt man det sted, hvor skræb var gravet ned, og snart holdt Uffe det i sin hånd. Han ville prøve, om det gamle rustne svær duede endnu, men hans far bad ham stikke det i skeden til kampens dag. Det var alt for våveligt at prøve skræb. Så kom dagen. På en lille ø i Ejderen mødtes Uffe med sine to modstandere. Vermund sad i en stol på broen tæt derved. Stolen stod lige ved åbreden. Han ventede ikke, at hans søn skulle sejre, og hvis Uffe faldt, og Vermund mistede både sin søn og sit rige, ville han kaste sig i åen.
Han sad og lyttede. Han hørte klangen af saksernes sværd mod Uffes skjold. Men lidt efter hørte han et andet sværd hvine gennem luften. Det var skræb, der klang. Vermund rykkede sin stol langt ind på broen, og snart efter hørte han danernes endeløse jubel. Uffe havde sejret både over kongesønnen og kæmpen. Fra nu af blev Uffe konge i Danmark og i Saksernes rige, og han blev en vis og god konge. Han fortalte nu, at han havde været så tavs, fordi hans fars råd altid var kloge og gode, derfor behøvede Uffe ikke at tale. Men han havde også været bedrøvet, fordi to danske mænd engang havde kæmpet mod en mand, en svensk konge, og dræbt ham. Det var den vanære for alle danske, som Uffe havde sørget over, og derfor måtte han nu kæmpe ene imod to for at give sit folk æren tilbage. Frode Fredegod. Sagnene fortæller også om Frode Fredegod. Han gav gode og strenge love, og der var så stor fred og ærlighed i landet i hans tid, at han kunne hænge en tung og meget kostbar armring af guld ved vejen, hvor alle færdedes, og i flere år var der ingen, der rørte den. Da Frode Fredegod var død, ville hans mænd ikke fortælle folket det, så satte de hans lig på en vogn, som om han endnu levede, og kørte rundt med ham i alle landets egne.